Jeg vil bare sige egentlig, at Damas Stratos, det er gjort det fantastisk oplevelse. Det har været fantastisk at være med som guide. Også fordi det har været en god gruppe, vi har været sammen med. Det har været gode mennesker, vi har været sammen med. Det har været et godt fællesskab. Det hele har bare været fantastisk omkring. Selvfølgelig, vi er i Mekka. Vi skal til Medina snart, inshallah, på fredag. Vi har været inde og se Kaaba. Det har været en fantastisk oplevelse alt i alt. Vi vil gerne give alle sammen muligheden for, hvor Damas Stratos igen tilbyder en områdetur. Det kommer til at være en fantastisk oplevelse. Der kommer til at være hoteller, der kommer til at være 4-5 stjerner hoteller. Du kommer til at være morgenmad, du kommer til at se Kaaba, du kommer til at se profeten Sallams grav. Du kommer til at opleve islamisk seværdighed, du kommer til at lære om islamisk historie, og du kommer til at have turguide, der har studeret Medina, erfarne turguides, der har været til områder flere gange, som kender de forskellige ahkam, de forskellige regler inden for områder. Og generelt, hvis du har brug for hjælp til nogle områder, hvis du har brug for islamiske spørgsmål, du kan også komme med dem, og du vil have kyndige til at svare på dem.